Vores samværspolitik her i Red Barnet Ungdom handler om, hvordan vi er sammen med børn, og hvordan vores børnesyn kommer til at leve. Kommunikation mellem frivillige og børn. Vi skal altid være tydelige i vores kommunikation. For eksempel kan de fleste børn ikke forstå ironi og sarkasme på samme måde som voksne kan. Grænser. Husk altid at lytte, når barnet siger fra. Fysisk kontakt for eksempel opfattes forskelligt, og det er ikke alle børn, der føler sig trygge i at få et kram. Hovedreglen er, at det altid er barnet, der skal tage initiativ til fysisk kontakt. Det er helt okay at sige fra over for barnet og dets familie, hvis der er noget, der overskrider dine grænser. Jeg er jo en del af en venskabsgruppe, og her sker det nogle gange, at børnene er ret højlyttige og måske også kan finde på at bruge lidt grimt sprog. Og her bliver det desværre nogle gange nødt til at skulle sige fra over for børnene og fortælle dem, at det altså ikke går, hvordan de snakker på den måde i vores venskabsgruppe. Fysisk samvær. Som frivillig er man den, der har ansvaret for at skabe et trygt rum for børnene. Du skal ikke kun være opmærksom på dit eget samvær med børnene, men også børnene imellem til gruppeaktiviteter. Det betyder, at der altid skal være en frivillig sammen med børnene. Hvis du ser, at der opstår en konflikt, så vær nysgerrig og hjælp. Sørg for, at der altid er en åben dør, så barnet har mulighed for at forlade rummet. Det kan være utrygt for barnet at føle sig fanget, og med en åben dør undgår du, at der kan opstå misforståelser. Der gælder forskellige regler i forbindelse med gruppeaktiviteter og en-til-en aktiviteter. I en gruppeaktivitet må du som udgangspunkt ikke være alene med et barn, men i en en-til-en aktivitet må du gerne være alene med barnet, da forældrene har skrevet under på en samtykkeerklæring, der giver den frivillige lov til dette. Privatliv. Det er vigtigt, at du viser hensyn og respekterer barnets privatliv. Vær især opmærksom på det i forbindelse med omklædningssituationer og ved toiletbesøg. Du kan f.eks. stå uden for døren og vente, hvis barnet skal på toilettet eller klæde om. Du skal undgå at hænge ud med børnene og de unge uden for aktiviteterne. Hvis du møder børnene eller forældrene uden for Red Barnet Ungdom, så vent og se, om de tager kontakt først. Du skal også huske at værne om dit eget og børnenes privatliv online. Undgå derfor at være venner på sociale medier. Altså når man er sammen med børnene her, er der rigtig mange, der også tit spørger, om vi ikke kan blive venner på f.eks. Snapchat eller Instagram. Og her har vi desværre nødt til at fortælle dem, at det kan vi desværre ikke. Også for eksempel, hvis vi har været på tur, og vi så har taget billeder, har de rigtig gerne vil være med på billederne nogle gange. Altså hvis jeg skulle tage til min private Instagram eller noget, men det, hvor de desværre ikke kan kunne være med, og de er måske blevet lidt ked af. Men ja, sådan er det desværre. Hvis du har fået skriftligt samtykke, må du gerne tage billeder af barnet og dele med forældrene. Men de skal slettes på din telefon efterfølgende, og du må aldrig dele billeder af børn på sociale medier. Tavshedspligt. Som frivillig skal du altid overholde den generelle tavshedspligt. Det betyder, at du ikke må videregive personlige oplysninger om børnene og deres familier til andre. For eksempel må du ikke fortælle dine venner, hvor børnene bor, og hvis et barn fortæller dig om, hvordan det har det, skal det blive mellem jer. Men i nogle tilfælde vil tavshedspligten ophøre. For eksempel hvis du har brug for at spare med din kontaktperson eller med frivilliggruppen om noget, der er sket. Det kan være, at du er bekymret for et barn og ikke er sikker på, hvordan du skal håndtere det. I disse tilfælde skal både din projektleder og kontaktperson altid inddrages. Andre tidspunkter, hvor tavshedspligten ophører. Hvis du som frivillig oplever noget, der overskrider dine egne grænser, eller hvis du oplever, at andre får overskredet deres grænser, så kontakt din kontaktperson i Red Barnet Ungdom. Vi er altid klar på at hjælpe. En-til-en aktiviteter. I en-til-en aktiviteter er det muligt at være alene med et barn, fordi forældre eller værgen til barnet har givet skriftligt samtykke. Du skal dog være opmærksom på den sårbarhed, som relationen indebærer. Som frivillig en-til-en aktivitet.
Det er i alenetiden, at 1-til-1 relationen er allermest sårbar. Du skal derfor overveje, hvordan alenetiden kan minimeres. En måde at gøre det på er at lave aktiviteter offentlige steder. Uanset om I er alene eller i et offentligt rum, skal aktiviteten være i et afgrænset tidsrum om dagen. Du skal sørge for, at forældrene ved, hvor og hvornår aktiviteten foregår. Det er ikke tilladt at overnatte med barnet. Dog er det tilladt at overnatte med grupper af børn og frivillige, hvis det er en del af et arrangement, hvor flere børn og frivillige deltager og overnatter sammen. I dette tilfælde skal der også være samtykke fra forældrene. Husk, at Red Barnet Ungdoms 1-til-1 aktiviteter er frivillige indsatser og ikke private relationer. Derfor skal du undgå at mødes med barnet uden for projektet, medmindre det er ved særlige begivenheder som fødselsdage, og det er aftalt med forældrene. Husk, at det er helt okay for både frivillige, barn og forældre at sige nej. Hvis du oplever, at barnet eller familien forsøger at inddrage dig i noget, der ikke handler om din rolle som frivillig, så skal du respektfuldt sige fra og være tydelig omkring det. Det kunne fx være, hvis du bliver bedt om at håndtere noget med kommunen, være sammen med barnets søskende eller generelt agere aflastning for familien. Hvis det sker, så kontakt din kontaktperson eller den sekretariatsmedarbejder, der er tilknyttet dit projekt.